blevet psykisk syg, er der noget du bør vide. Hospital eller ej, du kommer til at lide. Ryger du på den lukke, kan du ikke bare skride. Her er en, der er ærlig, jeg synes det er på tide. Hvis du bliver psykisk syg, er der noget du bør vide. Hospital eller ej, du kommer til at lide. Ryger du på den lukke, kan du ikke bare skride. Her er en, der er ærlig, jeg synes det er på tide. Jeg husker den nat, mit sind det først fuckede op. Løb for vildt rundt på gaden, angst og rystet uden stop. Anede ikke hvad der gik ned, men det føles ligesom om mit sind var ved at tømmes, og min knold ville stå tom. Kort efter for min identitet var på vej væk. Følelser og tanker, og jeg led et voldsomt knæk. Røg på syg klokken 5, samme morgen fik en seng og beroligende piller. Men der skulle gå længe, inden en af de meget travle læger havde tid til at tilse mig. Så lad være at sætte din lid til behandlingssystemet, hvis det er du går i stykker. Indeni, der går dagvis, selvom at du rykker. For at tale med en læge, det var vist på 4. dagen, at en af de hvide kitler kom og så på sagen. Tilfældet Lars Jensen, ramt af en psykose. Jeg ville ønske at jeg kunne sige noget pænt, og jeg kunne rose den behandling jeg fik. Men både på kort og lang sigt var der tale om et smertefuldt omsorgssvigt. En seng på en gang, 10 minutter per uge, med en fortravlet psykiater. Mange piller jeg skulle sluge. Jeg flygtede til min hjemegn, da en måned den var gået. Fik det værre og værre, og da bunden den var nået, blev jeg indlagt igen. Denne gang på den lukkede, med mennesker så forpinte, alt selv murene de sukkede. Jeg glemmer det aldrig, fuck det var et mareridt. Det værste var i vente, for jeg havde lidt, men det var ingenting imod de rædsler jeg skulle se og opleve i Gøgereden. Jeg var på vej til at få et indblik i en verden så trist, gennemsyret af håbløshed, og djævlen ler sidst på den lukkede. Han har trukket det længste strå. Forfærdeligt syge mennesker blev behandlet på mor og få. Plejepersonalet virkede lige glade og kolde. De var der for at give os medicin og ellers holde folk ned, hvis de trippede, når de blev desperate. Tvangfiksering, det var svart. Lad mig høre jer forklare det. Det værste, det var nætterne, hvor stillheden blev brudt af mennesker, der skreg i dødsangst, og de blev budt en sprøjte eller piller for at få dem til at tie. Men der gik aldrig særlig længe, så begyndte den næste at skrige, og man kunne høre i deres stemmer så meget angst og smerte. Det bragte mig til tårer, og det isnede mit hjerte. Jeg græd mig i søvn så mange endeløse nætter, og du tror så måske, at med tiden bliver det lettere, men det gør det bare ikke, for man lærer folk at kende. Du ved selv, hvordan det gik med Rikke, min veninde, men jeg husker mange andre. Lukas, jeg har aldrig glemt dig. De forældre skammede sig, så de havde gemt dig i Gøgereden. De kunne ikke klare at have dig nær. Du var meget, meget syg, men jeg kunne ikke lade være med at prøve på at snakke til dig, prøve at blive din ven, men du var svigtet så tit, så du kunne ikke give igen. Jeg græder, når jeg tænker på de forhold, du blev budt. Aldrig nogen på besøg, så ensomheden den blev brudt. Folk snakker om omsorg og om livskvaliteter. Du havde levet 4 år på 3 gange 4 meter, og du var kun en af så mange tragedier. Man skulle være af sten, hvis ikke man led mere. Jeg havde det svært selv, men det gjorde det ikke nemmere at være omgivet af så mange sind, der havde det meget slemmere. Og I fucking overlæger med jeres fine titler, hastet overfladisk rundt i jeres hvide kitler. Brugte 5 minutter her og 5 minutter der. Du skal have mere medicin. Hvordan tror I selv det er, når man mærker så tydeligt, at I ikke er engageret, ikke tænker på, at der er en grund til man er placeret bag låste døre på den lukkede for fanden. Jeg anklager jer. De ord kommer fra manden, der har været der selv. Se det hele og er mærket af traumer og elektrochok på højspændingsværket. Det kaldte vi patienter. Det skæbnesvangre rum, hvor man fik strømmen gennem hjernen. Og du er grundigt dum, hvis ellers at du tror det hører fortiden til. Se det i øjnene, erkend det, hvis du kan og hvis du vil. Lærerne dræbte Rikke, og de svigter 1000 andre. Det er på tide at stille nogle krav og at forandre tilstandene på Gøgerederne rundt omkring. Hvis ikke man råber op, ja så sker der ingenting. Så fortsætter læger deres kyniske regime, og menneskesind bliver knust i systemets maskine. Her er en, der er ærlig. Jeg synes det er på tide.